Men Nu er det, kan man se det på dig, eller hvad? Ja. Jeg bliver så nervøs. Hvad sker der så, hvis det bliver opdaget, at du har løjet? Øjen på, hvem det er overfor. Dine kammerater? Ja, så er man uvenner med dem en dag. Hvis det er så en, man plejer at være gode venner med, så næste dag. Høj! Hvorfor går det godt igen? Hvad så med forældrene? Jeg tror, man bare stuer rest i et par dage. Det er ikke ligefrem skideskab. Ja, hvis man nu kommer hjem fra en købmand, ikke, så siger ens mor, hvad har du lavet? Du lugter smager godt af chokolade, så siger hun. Ja, det er bare købmanden, der gav lidt chokolade, fordi han havde fødselsdag. Og så siger ens mor, det var da heldigt, ikke? Så siger man, købmanden, og så siger man et eller andet for at snakke sig udenom det. Hvorfor siger man ikke bare, at man har købt chokolade selv? Fordi man er bange for at få indenfug. Og er simpelthen bange for, at man får et skibhal. Jeg får tit ikke lov til at se noget i fjernsynet, fordi jeg kom til at gå en lille tur for langt. Og så også, når man for eksempel har glemt at spise sin mad på at gå i skolen, så når man ligger, så hvis ens forældre bliver sure, når man kommer hjem, hvis man ikke har spist den, så gemmer man den bare inde i bag et skab. Og så når man giver den til tre gange, så kan det være, at man skal flytte, og så opdager de det. Hvad sker der så? Og så får man en røvfuld. Altså, når Peter kommer over, ikke? Det er en, jeg kender, han er en god legekammerat, kommer han over, og så spørger han, hvornår har du fået den der lille søde tings der, ikke? Altså, nu leger vi tit med en dukke, ikke? Altså, drengedukke, og så siger han, hvornår har du fået den her pistol der? Så siger jeg, den fik jeg i går, den er splint, den øje. Jeg har lige været inde og købe den i Amager Center, selvom man har fået den en, der havde haft den i 3 år, ikke gad have den mere. Jeg lyver, når jeg en gang imellem har lyst og for sjovt og sådan. Jeg synes, det er forkert at lyve. Hvorfor det? Jeg synes, det er ingen, der er grund til, at man får andre til at tro på noget, som slet ikke er sandt. Det behøves man jo ikke. Så går de måske og fortæller det videre og videre og videre. Så kommer det ud over det hele næsten. Og det er så slet ikke sandt. Hvad hvis du lader være med at lyve en hel dag? Hvordan vil den dag så forløbe? Enormt kedelig. Hvordan kedelig? Hvorfor vil den være kedelig? Så er man jo ikke noget prime eller sådan. Er det nødvendigt for dig at lyve direkte? Nej, nu er det heldigvis ikke så hårde hjemme i min familie, men det kan være det. Jamen det, om man lyver meget eller lidt, er det afhængigt af, hvor hårde ens forældre er? Ja. I høj grad, synes jeg selv. Hvordan det? Hvis man nu er bange for, altså, hvis man nu lever i en streng familie, hvor de alle sammen er mor og suger, når de kommer hjem fra arbejde, så tager man selvfølgelig ikke at gøre det. Så bliver man også selv nødt til at være hårde for de andre. Altså på måske, så altså, arver man noget af sine forældre. Hvis man lyver, så har man det ikke så godt inde i sig selv, for så kan det gå ondt, fordi så ved man, at man får røvfuld en gang. Kan man så også arve og lyve? Hvad for noget? Kan man også arve og lyve? Altså, hvis ja, man lyver... ja. Altså af sine brødre. Man ved jo ikke, hvornår ens forældre lyver. Det siger de jo ikke. Det kan jo ikke falde dem ind. Børn elsker som bekendt at klæde sig ud.